Han kan trække over hovedet her. Jeg tror, han giver den fuld speed nu med alle hjul i de gamle rynkede ben. Og der er en ung matros, der kører op på siden af ham og håner ham for hans utroligt langsomme tempo. Ja, det er en vildfaren statist fra Folketeater, som ligger længere nede i Nørregade. Og så har man jo også taget matroserne med. I et tilfælde er der nu en af de ældre, lidt grommelerede herrer, der skulle dreje om. Så er man klar. Ja. Sømanden kan altid gribe. Det ved vi. Det har man læst om i historiebøgerne, og vi husker alle sammen historien om matros Letvind, som greb. Og det er det savn, og eventyr, som Danmark er jo bygget over, som gør, at vi i dag har matroser netop ved den røde løber. Ja, det her kommer jo det gamle danske mundheld. Kan han gribe? Og ja, han griber som en matros. Ja. Her er det den... er det den norske? Det er det ikke, nej, for jeg ved, det er ikke den norske. Han kan være Norge. Han kan... Vi skal måske understrege, at prinsesse Märtha Louise er jo gift med en forfatter, en kontroversiel forfatter, Ari Behn, som har skabt sit ry på en anmelderrost novellesamling, som vist nok hed for helvede, for satan da. Jeg tror, vi er i Holland eller Belgien. Lidt oplæg. Hed den det, Lasse?